Så spiller jeg sgu noget Minecraft. Hvad det hedder. Det er ikke så godt til Minecraft. Jeg kan bedst lide, når jeg har, hvad det hedder. Ja, når jeg ikke mister mine ting, når jeg dør. Kan jeg bedst lide. Så for eksempel har alt muligt godt noget, og så dør man. Og det gider man simpelthen ikke. Ikke så mange træer. Der er et træ. Okay, så er der også vores listen village. Ja, det er da bare herligt. Det ville være lidt dumt, hvis vi kom til at gå. Ja. Helvede. Så min stemme forsvinder bare helt. Jeg tænker lige, når jeg miner lidt af træ, så tænker jeg, at vi går over og udforsker den der village der. Og låner nogle af deres ting. Nej, jeg har ikke tænkt mig at stjæle dem. Nej, jeg låner dem bare. Jeg håber ikke, at det gør noget, jeg ikke snakker så meget. Jeg kan bare overhovedet ikke se en skid hernede. Okay. Først troede jeg, det var et skib. Og det var bare ikke. Fedt. Noget cherry. Og hvis jeg tænker, hvorfor fuck ser det sådan der ud, så er det på, at jeg spiller med texture packs. Hvis ikke det gør, så ja. Det gør i hvert fald, at det hele ser meget federe ud. Sådan helt fresh. Sådan nogle videoer kan godt være lidt kedelige i starten, men de bare lige komme i gang med videoerne. Så kan de blive meget fede. Fedt med en masse mad. Faktisk ikke en dårlig village. Nok dårlig, men ikke så mega dårlig. Hvor var den Iron Golem hen? Ej, jeg skal nok lige lave tools først. Så tager jeg sgu også lidt af seng. Så skal vi lige have fuld sten tool. Måske ikke fuld sten tools. Stenøkse og et stensværd. Ej, det ser så fedt ud med den her texture pack. Altså, det her svært, det er bare helt. Det kan jeg bare et eller andet. Et skov. Ja, tak du. Nå, det var så. Der er vildt guld. Hvor ham der den skaldede.
Og der. Her. Sådan der. Så ved jeg, at de kunne lave en i bed. Sådan der. Bed rock. Det kunne godt være. Og nu laver jeg sgu ikke her. 4 stykker, det er sgu ikke dårligt. Så hjerner ja. Og så vi kan få noget rustning. Nogle krasker. Grisene, ved du hvad, grisene, de skal sgu afsted. Porktop. Gratis mad, du. Årsmænd, den er fed. Er klar? 3, 2, 1. Ja, det er nok ikke så højt. Jeg snakker ikke så meget. Jeg skulle bare stå der. Hvis jeg finder diamonds, så det er bare, let's go. Det er logisk. Lad os se. Det er ikke dårligt med 60 stykker brød. Det er skam ikke dårligt. Og jeg har hørt det i mit affrisæt. Henter på det, hvad jeg henter her. Så tager vi sgu også det her. Så tager vi sgu også noget af. Okay, jeg gider ikke lade være med at hoppe. Jeg tror, jeg skulle lige tage fra controls, auto jump. Det er ved at blive net. Ja, det er faktisk lidt ribt, den der villager. Okay. Au. Så her. Så meget villager, mand. Jeg lød bare overhovedet som villager. Det er sådan her. Så meget det. Virkelig slaps. Selvfølgelig er det noget slaps. Ja tak, du. Jeg tror, jeg kan have et hus og med noget cherry noget.
Nå ja, jeg har også det her mega fede skin, jeg selv har lavet. I må gerne skrive i kommentarer med, hvad I synes om det. Jeg synes i hvert fald, det er et fedt skin. Så jeg tænker bare, at vi skal over her. Ej, det er løgn, det er så tæt på en savanne. Ah! Der er ikke nogen drown zombie. Sådan en bi. Hvad det hedder. Når jeg har også den der No Darkness texture pack på. Så er der ikke mørkt. Så I stadigvæk kan se, og sådan det er nat. Det er ret fedt. Man skal ned lige. Jeg kan lige lidt væk fra den der. Sweet dreams. Ja. Ej, ligesom den der sang, eller The Sweet Dreams. Kedeligt hul. Fire æg, det skal være ikke dårligt. En smoker. Ligesom ham der fra One Piece, eller andet. Han havde også et eller andet smoker. Jeg ved, om jeg kommer til at lave en part, eller en... Hold til kæft. Fedt Emeralds. Au for helvede. Eller au for søren, er det jo så. Jeg gider ikke have de der blomster, de er grimme. Jeg kan få skeletter. Skal jeg gå ned og tage den der emerald? Det kunne jeg godt. Det er ikke derfor, jeg skaffer jord. Okay, jeg skal lige tjekke, hvad der er herovre, så tror jeg, skulle gå hen og... Jeg kan tage et stort savanne. Eller en særlig stor savanne. Okay? Nej, det er No Darkness. Skal jeg gå derned? Og egentlig så var der jo jern her. Ej, jeg hader skeletter. Simpelthen så irriterende. Jeg er allerede blevet nat igen.
Fedt mere jern. Oh shit. Fedt. To stykker jern. Der var også til selvfølgelig den der emerald, men den gider jeg ikke gå tilbage til. Det er ikke rigtig brugt til så meget. Egentlig synes jeg egentlig det spil af durability på sin pickaxe. Nej, for helvede det. Ja, der var ikke det stykke jo, så. Fedt. 8 stykker. Og vi har jo også den der eller den der ovn. Der er flere års. Jeg tror jeg ikke. Shit, den laggede. Der er en cave derinde. Og jeg kan ikke lige spille med Keep Inventory. Jeg kan på den også på jeg må undskylde, at snakke lidt lavt i dag. Ja. Okay, så er det nu, der skulle lige noget. Og hvad er det, der hedder? Okay. Det hedder noget sygt mærkeligt på dansk. Hvad hedder det? Frøn. Altså F-R-Ø. Nej. F-R-Ø-N. Frøn. Frønser. Selvfølgelig, så er der kraftdame. Nej, så er der server jungle. Den der vej. Lille tip, man skal altid gå med sværet frem, men det er aldrig, hvad der kommer. Eller hvad der kan komme. Der sker nok ikke rigtig så meget. Okay, det der sten. Au. Hvad hedder det der sten? Tingester. Jeg tror, jeg skal stoppe med at være abe og klatre i træer. Skal jeg nok stoppe med. Okay. Så ser det helt mærkeligt ud. Fedt, der var fyldt med alt muligt. Det er faktisk ret nice det her. Der er sådan en lille hul. Jeg håber ikke, der er nogen sådan huller i jorden. Og lige pludselig bare boom. Står lige sådan en creeper, der var meget realistisk lydeffekt. Ej, det var faktisk ret rømt det her sten med. Jeg tænker ikke rigtigt, at jeg gider at lave overlevelse lige nu. Ja. Ja, fedt. Jeg skal lige over at have det her kul, så skal
skal jeg lige smelte nogle, eller så skal jeg lige smelte mit jern, og så jeg skal lige mit der kul, så tror jeg, ja, så skal jeg tilbage. Okay, der er meget kul. Ej, det fandme også. Ej, det så mig også ved at blive nat. Den der, og så er det alarmen, der får et tegn. Et eller andet. Det er sgu da nat. Man skal skynde sig at sove, før der spawner mobs. Okay, nu har der ikke spawnet noget endnu. Okay, så det synger sgu bare sådan helt. Det der æg, det er bare... Nej. Og så tænkte jeg lige at spille det, og så tror jeg sgu... Ja, så laver jeg lidt forskelligt. Så tror jeg sådan set, at det er det for denne video. Au. Det var min fod, det der. Nå, men... ja. Så er det vist det for i dag med